Anlægsdisponering. Under anlægsdisponering er der 2 valg. Der er et salg og en skrotning af et anlæg. Jeg står i mit rollecenter. Jeg vælger søgeikonet og skriver salgsfaktura og vælger salgsfaktura. Jeg har forberedt en salgsfaktura til denne video, og her er salgsfakturen. Og som det kan ses, sælger jeg denne hænger til 385.000. Det vil sige, typen er anlæg, og dette er anlægsnummeret. Under bogføring vælger jeg vis bogføring, og her under anlægsfinansposter trykker jeg på 5-tallet, og her kan man se, hvad der bliver bogført. Der bliver bogført et salg, der bliver bogført et tab på tab- og gevinstkontoen, og anskaffelsen bliver tilbageført. Afskrivningerne bliver tilbageført, og skrapværdien bliver også tilbageført. Jeg går tilbage og vælger bogfør. Vil du bogføre fakturen? Ja. Nej. Nu vil jeg skrotte et anlæg. Skrotning af anlæg. Hvis man vil skrotte et anlæg, skal man gøre følgende. Gå til anlægsfinansklæden. Sæt anlægsbogføringsgruppen til salg. Sæt beløb til 0 og bogfør. Jeg står i mit rollecenter. Jeg vælger anlæg, anlægsfinansklæde, standard. Under kontotype vælger jeg anlæg, og jeg vælger anlægget, der skal skrottes. Og anlægsbogføringstypen er salg. Og beløbet, det skal være 0. Og jeg vælger bogfør. Skal klæden bogføres? Ja. Og klæden er blevet bogført. Jeg går tilbage, vælger anlæg og går ned til lastbilen, som jeg lige har skrottet. Og her kan man se, at den bogførte værdi er 0. Og man kan se, at afskrivningerne er tilbageført. Der har været et tab, og anskaffelsen er også tilbageført. Her på dette anlæg er der 2 anskaffelsesværdier. Hvis du kan lide denne video, så husk at like den, og du må også gerne abonnere, så vil den blive hævet i niveau på YouTube på forhånd. Mange tak.